Niels, det var preseasons næstsidste testkamp. Hvad tager du med fra det her 1-1-kamp mod OB? Ja, jeg synes grundlæggende, det var en ret fin præstation, vi fik leveret. Altså, der var mange gode ting. Det er selvfølgelig, vi holder jo lidt øje med det taktiske koncept i forhold til, nu spiller vi 3-5-2 i dag. Der har vi ikke gjort så meget i vores tidligere testkampe. Og se, om vi ligesom kunne få mønstrene til at sidde med bolden, og se, om vi så stabile nok ude i det defensive. Så der var mange taktiske ting, vi holdt øje med, og der var vi egentlig rimelig godt tilfredse. Altså, vi virker ret trygge i det her system, vil jeg sige. Altså holder man selvfølgelig øje med de individuelle præstationer, og der synes jeg også, der var nogle fine præstationer iblandt. Hvem bed du mærke i dag? Nej, men det er klart, at vi holder øje med Tobias Børkheit, som spiller en ny position som højre sidestopper i trebackkæden. Det er klart, det holder vi selvfølgelig rigtig meget øje med. Det synes vi så udmærket ud, og så var det vel en af de første gange, at vi fra kampstart har spillet med en konstellation, 8-konstellation med Anis og med Resen. Og det holder vi selvfølgelig også øje med, om det holder vand begge veje. Vi er egentlig meget godt tilfredse med det. Pavlovic får rigtig lang tid i dag. Han spiller vel fuld tid, ikke? Og det kigger vi også. Altså, vi kigger selvfølgelig hele vejen rundt, men ja. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Jesper Lindstrøm, han kan være på vej væk, og han spiller jo selvfølgelig heller ikke i dag. Var det nogle af de ting, jeg også testede af i dag? Hvordan kan man ligesom løse hans eventuelt fravær? Ja, men det var nu ikke. Altså, faktisk har jeg jobbet været ude af træningen lige en enkelt eller to dage på grund af en lille smule lidt overbelastning, så vi vil ikke tage nogen chancer. Så planen var ikke på noget tidspunkt, at han skulle spille i dag. Heller ikke før den meddelelse i går kom ud, så nu må vi se, hvad det ender med. Men nu ser vi nogle andre. Men tænker du, at du har afløserne eventuelt for jobbe i truppen, eller vil du gerne ud og have en erstatning? Altså, vi har mange dygtige centrale midtbanespillere i truppen, og der var mange af dem sidste år, som ikke fik så meget spilletid, som egentlig var dygtige nok til at skulle spille noget mere. Det skal de jo så vise nu, og i dag var der så tre af dem med i virkeligheden, at Kabis fik jo også muligheden til sidst at skulle vise sig frem, og vi har centrale midtbanespillere i truppen, der kan spille. Vi har ikke lige jobbet nummer to, men sådan er det jo. Og der var så også et par spillere, som sad over i dag, Kabongo og Mensa. Var det for at skåne dem, eller hvad var det? Ja, altså det er nogen, der har haft en lille bitte smule. Det er ikke alvorlige skader. Jeg tror da, at de er i spil til, det er i hvert fald planen, spil til kampen mod Kiel på lørdag. Men vi vil ikke tage nogen chancer i dag, så tæt på turneringsstarten. Hvor tæt er du på sådan at kunne lægge dig fast på det hold, der starter inden AGF? Nu har du en testkamp tilbage at prøve ting af i. Ja, men der er jo mange ting, der spiller ind på det. Altså, jeg synes, jeg er sådan relativt afklaret, men der er jo altid nogle positioner, som man er en lille smule i tvivl om. Det er klart, det er der jo, men jeg synes ikke, jeg er så langt fra. Men det er klart, vi så jo også i går, lige pludselig kan der ske et eller andet fra den ene dag til den anden og fra den ene time til den anden. Både den ene og den anden vej, sådan er det jo i den her periode, men jeg synes, jeg er rimelig afklaret. Men man skal også bruge Kiel-kampen på lørdag til at prøve nogle ting af. Men føler du, at din trup, som den ser ud lige nu, altså er du tryg ved den, eller vil du gerne have noget ind også? Nej, der er ingen tvivl om, at vi vil have noget ind, og vi er ikke på den måde, altså det har vi heller ikke lagt skjul på. Vi ved, der er nogle positioner, hvor vi har sagt farvel til en hel del spillere, og det viser det jo også med den måde, vi spiller på i dag, at vi prøver med Tobias, ikke? Og Tobias gør det sådan set fint, men det er klart, at vi kigger jo efter noget også, altså vi har haft... Altså en del spillere, der er gået ud, som var med i sidste sæson og spillede en meget afgørende rolle i sidste sæson, som har haft kontraktudløb og sådan noget, og altså, sådan er det. Men selvfølgelig skal der noget ind. Tak for det, Niels, og god træningslejr i det tyske. Ja, tak for det.